Ved du, hvor vandet kommer fra, efter du for eksempel har skyllet det ud? Hvor det kommer fra? Hvor det kommer hen? Ja, det ved jeg godt. Det er nede på rensningsanlægget. Ja, det er rigtigt. Tror du, at man må skylde hår, vatpinde og engangsklud ud i toilettet? Må man ikke. Det er også rigtigt, det må man ikke. Tak for spørgsmålet. Var det det? Hvad tror du, at du kan gøre for at formindske dit vandforbrug? Hvad jeg kan gøre? Jamen, hvis du spørger mig, så vand det er jo kun til at fiske i. Nej, det var fint. Nå, jamen hvad gør jeg for? Jeg stopper der vandet, når jeg, børster tænder, altså det, lader det ikke rende og sådan nogle ting. Jeg tænker da over den slags ting faktisk. Altså. Okay. Hvor langt tror du, en vatpind kommer i rensningsprocessen? Den bliver højst sandsynlig, hvis man smider den i toilettet eller et eller andet, så vil jeg tro, den bliver fanget i under den mekaniske rensning ude på et rensningsanlæg. Det der gitter, hvor man fører vandet igennem først. Ja, vil jeg tro. Ja, tak. Det var så lidt. Det er om vandforbrug. Ja. Godt. Ja, spildevand. Hvor mange procent i verden tror du, der får renset deres vand? 100%, 50% eller 15%? 50. Det er faktisk 15% i hele verden. Nej. Næste spørgsmål. Hvorfor tror du, at du ikke må drikke vand fra hanen i udlandet? Der er andre bakterier, end vi har herhjemme, og så er der mig, der drikker lige så renset. Ja, det er vores. Det er rigtigt. Tak. Ja, velbekomme. Hvorfor tror du, at folk ikke tænker over, hvad de skyller ud i toilettet? Jeg ved ikke, om vi snakker om. Man kan skrue op på lyden, og så skrue ned på den anden måde. Gør de ikke det? Nå, men det er sådan, der er mange, der skyller vatpinde og engangsklud og hår ud i toilettet og sådan noget. Jamen, det tror jeg, at de gør, fordi de ikke ved, hvor svært det er at rense sådan en navn. Okay. Hvad tror du oftest bliver skyllet ud i toilettet? Vatpinde, hår eller engangsklud? Oftest. Altså, jeg ved det jo ikke, men hvis jeg skal gætte på noget, så vil det være hår. Det var faktisk vatpinden, der bliver skyllet mest ud. Tak. Altså, jeg bruger ikke vatpinde. Hvad tror du er det værste, der kunne ske for vandrensningssystemet? Du tænker på rensningen? Ja, rensningsanlægget. Jamen, jeg tænker, at det værste, der måske det er, at der kommer farlige kemikalier, som er giftige i rensningsanlægget. Ja. Der er selvfølgelig også små ting, man ikke må putte ud i skylle ud i toilettet, men jeg tænker, at hvis man hælder for eksempel giftige kemikalier ud i toilettet, så er det problematisk. Det skal man virkelig passe på. Og bakterier og sådan noget. Hvad tror du er det mærkeligste, der nogensinde er blevet skyllet ud? En kat, en hund eller en rotte? Se, nu går sladderen jo hurtigere, jeg har jo allerede hørt, hvad det er. Så hvis jeg må sige det, så ved jeg, at det er en kat, Ja, jeg har fundet. det er rigtigt. Og så har vi også en nyhedsblad. Ja, tak.